Nogle gange, når jeg kommer hjem med mine billeder, så er der skæve linjer i billedet. Enten fordi jeg holdt kameraet skævt, måske arkitekten var skidefuld og har tegnet en masse skæve streger, der blev bygget ved et uheld, eller mit objektiv har simpelthen forvrænget virkeligheden til noget ukendeligt. Og det skal jeg ligesom have rettet op på, så jeg får en mere normaliseret, linær virkelighed. Så hvordan kan jeg gøre det på nemmest mulig måde i Photoshop? Lad os se på det. Jeg har et billede her af Nyhavn, hvor bygningerne sejler lidt skævt her, og så har det gået skib Wotan, som er et gammelt ord for Odin. Der kommer bankene igennem her ved broen. Nå, ja. Ja. Vi kan jo tydeligt se, at den røde bygning herovre er pelskæv. Så er der sikkert også så meget andet, der er skævt her, som burde have været lidt mere lige. Så hvordan vil jeg rette det op? Jamen, jeg vil bruge et filter til det. Jeg vil gå ind i mit filtermenu, konvert for Smart Filters, så har mulighed for at redigere det igen, og så tager jeg simpelthen den hurtige vej her. Camera Raw filter. Inden i mit Camera Raw filter ligger der en lille menu gemt, Transform. Transform har en masse cool settings her, hvor jeg kan gå ind og så justere mine skæve linjer. Hvis jeg lige tager A for Auto, så retter det hele op. Hvis jeg er utilfreds med det, så kan jeg vælge nogle forskellige parametre. Jeg kan sige, at den skal have en prioritet på horizontal opretning, eller vertikal opretning, eller horizontal og vertikal opretning, hvilket giver et lidt spændende resultat i det her tilfælde. Eller jeg kan bruge nogle egentegnede linjer. Det vil jeg lige prøve at vise, hvordan man gør. Man går simpelthen bare ind og tegner en linje, så siger den skal rette op efter den her linje, og så skal jeg ligesom have en marker et eller andet sted, og den her linje. Og jeg vil egentlig også lige have en tredje linje ind her af masten. Og jeg synes, den bliver lidt skæv. Jeg vil gerne rette ind efter det område her, eller jeg, så jeg kan se, jeg kan tage et fat på cirklen her, og så kan jeg lige justere lidt yderligere, tilte linjen lidt. Hvis jeg gerne vil af med min linje igen, jamen, så kan jeg få den markeret, tryk på delete på keyboardet, så ligesom reducerer det. Eller jeg kan lige gå ned her og så lave en clear guide, så har muligheden for at starte forfra, hvilket jo nogle gange er heldigt. Udover det, så kan det jo være svært at se, hvor skæve de forskellige linjer er, når man kigger på et billede, der er forvrænget på den her måde. Så jeg slår lige et gitter til hernede, så man selv kan justere intensiteten på, hvilket er meget godt, så man nemmere kan se, hvad det i virkeligheden er, man retter op, eller man retter noget, der er forkert op. Ja. Det, der ligger i overlaget hernede, det er jo mere, hvis jeg bruger den her guide-funktion heroppe, hvor man kan, jeg kan slå dem det visuelt til. Nu har jeg taget et par guides ind, og så her med overlay kan jeg slå dem til eller fra, ligesom jeg kan slå gitter til eller fra. Så overlay har ikke nogen betydning, hvis jeg ikke har nogen guides. Det var meget godt. Nå, vi skal lige have rettet op, og jeg tager bare lige A'et her og siger, jamen jeg er egentlig nogenlunde fint tilfreds med det, men jeg er måske lidt utilfreds på nogle enkelte ting. Så har jeg jo så ligesom alle de her manuelle indstillinger, jeg kan lege med, så jeg kan ligesom gå ind og danse lidt rundt i billedet og vride mine pixels, så jeg synes, nej, den skal lige tiltes lidt her, så bliver det lidt bedre. Skal det roteres lidt? Nej, ikke i det her tilfælde. Hvad med aspektet her? Skal det være lidt bredere det hele, eller skal det være lidt smallere det hele? Hvad var virkeligheden egentlig? Hvad kan jeg huske? Så det kan man jo lege lidt med. Så har jeg også lidt skala her. Det kommer jo ind på, om man har, om man vil croppe sig ud af det, altså beskære sig ud af krisen med, at man mangler nogle pixels, eller man vil klone ud af noget af det, eller man bare vil skalere sig ud af det. Så der er mange muligheder, men man skal passe på, når man skalerer noget, så kan det være at tage på noget af mastertoppen heroppe. Så kan være at croppe eller noget andet hernede. Nå, hvad nu hvis jeg lige kommer til at lave en masse indstillinger her, og så synes jeg, at nej, det blev noget, det blev ikke så godt, jeg vil gerne starte forfra. Så mangler der ligesom sådan en genstart lige det her feltmenu. Så holder jeg lige alt-tasten nede, og så min cancel-knap hernede, den bliver lettet om til en reset, så jeg ligesom kan nulstille det hele og starte forfra. Hvilket er meget heldigt. Nu har jeg det op på den her måde, så har jeg nogle parametre hernede, jeg lige kan klikke på, så kan jeg se, hvad er før og efter. Og det er jo altid meget godt. Har jeg lavet et resultat, der er bedre eller dårligere end det oprindelige? Så her kan man lige cykle igennem nogle forskellige visningstilstande her af før og efter. Og det var meget cool. Nå, hvad mangler jeg at vise her? Jamen, det var egentlig det. Jeg går lige ind på loop her, som er sådan en lille forstørrelsesglas, hvor jeg sådan kan komme rigtig tæt på mine ting. Og så opdager jeg lige pludselig, til min skræk, at de her vinduesrammer, de er jo ikke helt hvide. Der er jo lige sådan en misfarvning her. Der er lige sådan en rød kant og en grøn kant på de hvide vinduer her. Det er kromatisk aberration. Og det er jo nogle lysbrydningsfejl, der kommer fra objektivet af. Og det kunne være rart, hvis jeg også kunne fikse dem. Så jeg skal lige ind i en anden menu end min transform herover. Jeg går lige tilbage hertil, hvor jeg har de andre faneblade, og så har jeg sådan en lens correction herop, der så i virkeligheden også kan fikse noget defringe, altså nogle lysbrydningsfejl. Men jeg har ligesom brug for at gå lidt tættere på mine ting her, så jeg har en større chance for at se, hvor er det nu lige mit problem er.
Og det kan godt være, at vi skal gå rigtig tæt på her. Så kan vi så se, at her er den grønne side og den røde side. Du vil gerne fikse, så den her purple amount, den skruer lige lidt op for. Og så er det som om, at det fikser ikke lige det hele. Så har min purple hue her, det vil så sige, hvor meget skal tolkes som værende med eller ikke med i kantbrydningszonerne her, hvor at Photoshop så vil forsøge at gå ind og reducere min farvemængde og altså annullere den. Og det var så meget godt, så nu fik jeg da taget noget af den røde side, så mangler vi den grønne side. Så kan jeg skrue lidt op for det, og hvis jeg er utilfreds med, hvor stort et spektrum af grønt, den skal tage med, jamen så er det jo herover, jeg skal lege lidt med mit spektrum. Det er jo ikke grund til at lave et fuldstændig clean ting. Der er masser af gult i det her billede, der glider ind. Jeg har også lige pludselig en bygningskant heroppe, som nu bliver lidt giftig rød i det, efter at jeg ligesom har leget lidt med den herover. Så der kan jeg jo lige sådan øge den lidt mere. Og så kan det godt være, at jeg lige vil zoome ind til nogle andre procenter, for at se, om jeg kommer til at ødelægge nogle andre farvemæssige aspekter i billedet. Det kan jo godt give et lidt sjovt udtryk nogle gange, men nej, det ser faktisk fint ud. Så nu har jeg fjernet kromatisk aberration fra vinduet, så er det hele flot. Så jeg vil gerne lige se hele billedet. Så er jeg jo ligesom tilfreds, kan man sige. Nej, jeg synes, den var lidt skæv her alligevel. Jeg går lige tilbage til mit transform, og så siger jeg, at det var egentlig lidt, måske lige horisonten her, jeg gerne vil rette lidt ind på. Sådan. Så siger jeg OK til det. Og så er tricket jo så, at jeg har mit smartfilter, så jeg har hele tiden en indstilling her. Jeg har faktisk ikke lavet noget med mit billede. Jeg har bare lavet en lille tweak på det hele, så jeg hele tiden kan komme tilbage, hvis der nu viser sig, at der er noget, jeg har overset i morgen eller noget. Derfor er det jo smart med smartfiltre, fordi man kan komme tilbage til start, uden at skal starte forfra med alting. Så det var altså den nemme måde at rette billeder op på ved hjælp af Camera Raw-filteret. God fornøjelse.